Mit navn det er Steffen Schmidt. Jeg arbejder her på Danfoss i Drives i Gråsten, og jeg har verdens bedste job. Jeg er simpelthen ansat til at finde ud af at 3D-printe så meget, som det overhovedet giver mening. Og det er fakt, at bare i 2017 har vi sparet over 400.000 euro ved at 3D-printe selv ting og ved at lave løsninger, hvor 3D-print kunne bruges i stedet for alternativer. Mit navn er Jesper Knudsen. Jeg er chef for vores produktionstekniske afdeling her i Johannes Pedersen. Vi laver reservedele til aftermarkedet til klassiske biler, primært Porsche og VW. Hvis jeg skal sådan fortælle lidt om, hvordan sådan et AM Inspire forløb fungerer sammen med mig som mentor eller med Danfoss, så er det jo ikke i sig selv et kæmpe forløb. Det er jo to sessions, to halve dage cirka. Og så håber jeg bare, at når vi så har mødtes to gange, at de har fået så meget i rygsækken, at de kan stille spørgsmål. Det er egentlig der, jeg gerne vil hen til. At de får lige pludselig lyst til og har mulighed for at stille nogle spørgsmål, som er relevante til leverandører eller til konsulenter. Selve inspirationsforløbet har i hvert fald givet os rigtig meget, og det kan jeg kun anbefale til andre, at de også bare springer ud i det. Som det er lige nu, der har vi en stor forventning om, at 3D-print skal reducere vores time to market væsentligt. Både i og med, at vi kan begynde at lave nogle modeller af de emner, som vi gerne vil fremstille, men også mange af ting, som vi egentlig kan afprøve på modelniveau, inden vi sådan begynder at bruge rigtig meget tid på at fræse et presseværktøj eller lignende. Min aller mest inderlige vigtige besked, det er, få startet op, køb en lille billig 3D-printer. Det er så værdifuldt. Og det er sådan, jeg tror, at de fleste bør starte, i stedet for at slå et kæmpe brød op, som bare kommer til at ligge og rådne over hjørnet, fordi der er ikke nogen, der har energien eller tiden til, for det tager tid. Og søge inspiration fra nogen, som har været igennem på... Altså, de er jo også startet fra nul på et tidspunkt, og jamen, der er ingen grund til at lave de samme fejl, som de har lavet. Så der føler jeg i hvert fald, at vi har fået et forspring der. Man kan søge meget inspiration på internettet, men at få en printer ind i huset, som vi blev anbefalet til vores mentor, jamen det har bare gjort af verden for os. Altså, der begynder man virkelig at tænke tankerne, 3D-tankerne.